Jeg skal lige sætte mit hår. Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. Hvis at min stemme er sådan lidt næsestemme ting, så er det fordi, at jeg er rigtig forkølet lige nu. I dag, der skal jeg lave et F1 Real Squishy Tag. Så lad os egentlig bare til at komme i gang. Det første spørgsmål, det er en squishy, som jeg vil have som bodyguard. Der har jeg valgt den her Pudimaru Jumbo Cheeky. Og det har jeg valgt, fordi at aber, jeg mener nok, at aber er sådan ret aggressiv. Jeg ved ikke, jeg kommer med et acryl-tag. Licensen er om bagpå. Hvis indpakningen ser sådan her ud. Der er også et lille klistermærke. Det næste spørgsmål, det er sådan en squishy, som ville se sådan unaturlig ud, da den var rigtig. Og der har jeg valgt 2 squishies. Den første jeg valgte, det er den her Pudimaru Crazy Poo. Den har det her acryl-tag. Ja. Og den her pakke ser bare sådan her. Den næste jeg har valgt er Eyebloom Little Penguin. Dens indpakning ser sådan her. Det næste spørgsmål, det er en squishy, som jeg vil spise hele tiden. Og der har jeg valgt 2 squishies. Ja, det er den her Soft Slow S'mores. Jeg ved ikke rigtig, om det der er en license. Hej og velkommen til Spisetid med Victoria. Jeg har simpelthen lavet rugbrødsmadder med Nutella på. Jeg har også lavet dem til Marie. Det er så godt. Ja. Ikke noget. Den anden squishy, som jeg vil spise hele tiden, det er den her Sanquila Sushi. Den ser sådan her ud. Næste spørgsmål, det er, hvilken squishy jeg vil have som kæledyr. Og der har jeg valgt 2. Den første squishy, jeg har valgt, det er den her ko. Den næste squishy, jeg har valgt, er Lele Turtle. Det næste spørgsmål, det er en squishy, som hvis den var rigtig, og jeg så ville ønske, at det var en squishy. Jeg valgte det her Eyebloom English Bread. Det var fordi, at hver eneste gang jeg sådan, spiser brød, måske lidt ulækkert, så squisher jeg det altid sådan, fordi det er faktisk et squishy. Pakken ser sådan her ud. Det næste spørgsmål, det er en squishy, som jeg sådan ville løbe væk fra. Den her biscuit neon. Pakken ser bare sådan her ud. Det var egentlig alt for den her video. Tusind tak fordi I så med. I må bare gerne give den en like, og husk at subscribe ned under til min kanal, hvis I godt vil se flere videoer. Og så ses vi lige bare i min næste video. Hej hej!